Okay, så vi skal til en Valentine's reklame nu, ikke? Men jeg synes bare, det er så... Altså, behøver vi, fordi jeg synes, det er sådan en kommerciel... Så elsker du din hustru ved at købe det her. Det gør jeg ikke engang til hverdag. Jeg synes bare, det er så konstrueret altid. Fake, på en eller anden måde. Altså, salget stiger med 400%. Valentine's. Kærlighedens fest. Er der noget bedre end at mærke hjerterne pulse? Ja, det er at mærke dem pulse over et dejligt glas salted caramel moonshine. Folk, der siger, jeg kan ikke lide whisky, de elsker moonshine. Og vi elsker dem, og de elsker os, og I elsker hinanden. Elsk hinanden endnu mere ved at dele et dejligt glas salted caramel moonshine. Crack, skål i og for kærligheden. Godt. Det var fucking... Det var Valentine's. Hvad er den næste højtid? Bøf og blowjob dag. Wow.